Ja, du har begge dele. Ja, jeg har begge dele. Altså, jeg har både dem, der kan lide det ene og det andet. Ja. Og det synes jeg jo er sjovt, at jeg fanger begge. Altså, det er jo så det, vi har lige i det her område her. Der har du sådan set netop spillet med de mørke. Ja, der har man utrolig meget spil dernede. Det har du egentlig også lige præcis her. Det var da skønt. Men det jeg har hernede, det er for eksempel med, hvis jeg putter, hvis det er vådt endnu, og jeg så kører med svampen over, så får jeg ligesom det der med, hvor der kommer sådan en, altså det her med, hvor du ligesom kan se, der er sådan en streg rundt om. Ja, det er, når jeg gør det. Ja, der kan man have det derhen af. Du har det også her, i den her figur her. Ja. Venka. Jeg står her og kigger på det. Ja. Og det er noget, man jo rent faktisk kunne se heroppe, der har du det også. Ja, der har jo lidt. Det er nogle andre farver, ikke? Ja, bare lidt på noget andet. Det er ikke lige helt det samme som det her, fordi det her, det er simpelthen vand, der trækker det ud. Det er jo så igen det der med, man skubber med det. Nogle former, som giver nogle associationer til noget, som det måske ikke er. Det er rigtigt. Ja. Ja. Og jeg har jo altså folk, som jamen jeg havde en, som var lystfisker. Ja. Og de fik så et billede i bryllupsgave. Og først der havde han sådan lidt, jamen det er jo et meget pænt billede. Men så lige pludselig så han en laks i. Gjorde han det? Ja, så lige pludselig så han en laks. Og det gjorde simpelthen, at det bare var det bedste billede i hele verden, han havde der. Fordi der var kommet det der lystfisker noget op. Ja, men det er jo det, jeg synes, der er så sjovt ved det, ikke? Altså det er jo det der med, at folk kan finde ting i. Da jeg skulle have min, altså jeg har 2 små piger. Ja. Den ene, hun er 3. Og da jeg lige havde født hende, så fik jeg lavet et kæmpestort maleri. Jeg tror, det var sådan en 100-150. Ja. Og på det billede der har jeg siddet på et tidspunkt, der har jeg jo fået lavet, altså har jeg jo malet, ligesom jeg gør nu. Ja. Og så lige pludselig sidder jeg sådan og dubber op, sådan en form, hvor jeg sådan sidder og maler. Og så da jeg er færdig med det, så kommer min mand op, og så siger han, det er ikke fordi, du har lavet en gravid kvinde hernede. Og der har jeg så lavet nogle lyserøde blomster på også, der sådan ligesom kom ned. Ja. Og altså der har jeg sådan lidt, der spiller sådan lige under bevidstheden, så er lige en lille pus der. Fordi hun var så tydelig, den der kvinde, der lå, sådan en gravid kvinde nede i det ene hjørne der. Ja. Så. Men det kan også være, at man i det, man udformer det, sådan som du arbejder med farverne og teknikken, ikke? Instinktivt måske former et eller andet, som er noget mere end det, som du måske i første omgang selv var klar over. Det er rigtigt. Altså det synes jeg jo ser igen og igen. Altså jeg har for eksempel med årstiderne. Ja. Der altså jeg kan sådan se nogenlunde, hvilke årstider jeg laver det forskellige i. Altså om det er vinter. Altså vinter, det er gerne med kolde farver og de ting. Altså du har faktisk de der vinterfarver her. Og det er også lavet om vinteren. Altså om vinteren, så får jeg alle de der kolde farver der. Om sommeren, så får jeg alle de der sådan skarpe punkfarver frem. Ja, der er mere koldt. Ja, hvor der kommer noget mere i der. Og så efteråret, det som vi sad livsstilsmessen, hvor jeg var nede og besøgte mig der. Der sad jeg faktisk med nogle farver, hvor det er efterår. Det kunne man se. Ja, og der kommer de der med det rødlige og sådan nogle ting frem. Og det er ikke noget, jeg som sådan tænker over, men det er simpelthen, jeg tror simpelthen naturen, det jeg ser med øjet, det er de farver, jeg bruger. Og jeg har også sådan lidt, hvis jeg ser på himlen og sådan noget, hvor jeg tænker, de farver der, de kunne være rigtig flot sammen. Så jeg bruger faktisk naturen utrolig meget til mit farvespil i, hvad jeg laver. Det er jo netop lige i øjeblikket, der er jo helt fantastiske farver på i naturen. Det er der. Det er jo helt vildt, altså. Og det er jo nogle af dem, som jeg tager med hjem, de der oplevelser med øjet der, som man ser. Det er jo fantastisk flot, hvis man har så meget homogenitet i sig selv i forhold til naturen, at man simpelthen bare gengiver det, man er i. Ja. Det er jo endnu, man er det, hvor man er. Ja. Altså jeg kan også se, at nu er jeg sådan ligesom mere opmærksom på det der med, at jeg bruger naturen, end jeg har været førhen. Ja. Og jeg kan se, at jeg bliver mere og mere trænet i at se farverne i naturen, fordi der er jo så mange nuancer, men det er jo det der med lige at trække de rigtige farver frem og få dem ned i maleriet, så det har jeg faktisk lidt af i dag, at jeg gør det. I det hele taget det at lukke sin erkendelse eller sin opfattelse af det hele op, på sådan måde man kan se, hvad det egentlig er.
Ja. Fordi mange gange, så ser vi det bare sådan, som vi plejer at gøre, og så ser vi egentlig ikke så meget alligevel. Nej, det er rigtigt. Det er det der med, at man skal lige have åbnet øjnene en gang. Man kan jo hurtigt komme til at tænke på alle mulige andre ting, som man skal lave det, og man skal have købt ind og sådan noget der. Jamen, så ser man ikke det der. Blot er ikke bare blot. Nej. Grønt er heller ikke bare grønt. Nej, der er jo så mange nuancer og former i. Det er rigtigt. Og i dine billede er det således, at nuancerne, de danner figurerne. Ja, det gør de. Absolut. Der kommer der lige et eller andet ind, hvor man tænker, hov, hvad var det? Godt at bruge lidt tid på det. Ja. Her er du sådan set gået lidt i kontrast med naturen, kan man sige, fordi billedet fremtræder meget lyst, ja. Men det hedder torden. Ja, og torden, det plejer at være mørkt. Det er nemlig rigtigt. men her med det her, altså grunden til at kalde det torden, det er det der med det guld, og så den der med, det sådan virker som om det er noget, der sådan fiser rundt op i himlen, altså ligesom lynene, der sådan, spiller i skyerne. Ja, det er klart. Ja, og men det er rigtigt, det er faktisk, men hvis man sådan tænker på det der torden der, så er det jo, altså godt nok bliver det mørkt og sådan noget, men nogle gange så har du den der lidt sjove farve, brunlige farve, hvor man sådan tænker, hov, hvad er det? Der sker et eller andet, der må være noget torden her. Og det er jo ikke helt mørkt, så altså, der har du sådan den der lidt guldige noget der, så jeg tror, det er nok det. Men her, der har jeg faktisk, hvis du lægger mærke til, jeg har ikke opstregning, som jeg har på mange af de andre dernede. Ja. Det er fordi, det her, det er faktisk et ældre billede. Ja. Det er fra 2009 i stedet for 2010. Men du har stadigvæk det der med, at figurerne, det er der. Ja, figurerne, det er det. Og det er jo det der med spartlen, der leger på lærredet. Herover har du faktisk noget, som kan danse et billede af, at der ligger noget i nuanceskiftet, ikke? Jamen, du har jo det der mørke der, og så er det grå. Herude, der har jeg faktisk sølv, så hvis nu solen gik ind og skinnede på, så vil ikke lige i dag. Nej, men det gør det som det sort vejr, selvom det er mørkt. Ja, men det kan det nemlig også, det er rigtigt. Men så får du det der genskin igen, ligesom i guldet, som der er her, der også, hvor det skinner op. Ja. Men det gør torden jo også, eller ikke torden, men lynet i tordenen, ikke? Der har du det der med, at det plejer at være noget med, at så trækker det sig hen, og man kan se, at det bliver mørkere og mørkere og mørkere. Ja, og så lige så kommer bare lyst, ikke? Ja. Måske meget og der er den der løvende lyn der er på spil her. Ja. Du har også en figur der. Ja, men det er jo det, der er så sjovt. Du ser jo ting i hele tiden. Det er jo det, jeg synes, der er så dejligt. Det er jo det der med, at folk de ser alt muligt i, og hele tiden kan de finde noget. Så jeg tror også, det er derfor, jeg bliver ved med at male. Man ser jo noget, som man i første omgang ikke ser. Ja. Men du ser det jo sådan set, når du bruger lidt tid på at se, fordi så danner der sig nogle... Det er rigtigt. Der danner sig en kombination inde i... Ja, det er rigtigt. Der kommer et eller andet. Og så, jeg synes også tit, at jeg sådan kan, altså med de der former, der kommer frem, som folk de ser, det er jo også mange gange det, som at de har tanker, eller hvis at de for eksempel læser mange bøger, eller sådan noget, hvis det nu er eventyr og sådan noget, så er det meget hurtigt over i eventyrsverdenen, at de ser både trolde og ting og sager. Ja. Hvor at hvis det er nogen... Man kan jo god se det med trolde, det kan vi se også i naturen. Ja, men det er jo det, ikke? Og det er det der... Det er det, der er lidt sjovt, det er den der med, at nogen ser trolde, jamen andre, de ser måske, ja, det kan være, at de ser en eller anden blomst eller et eller andet. Altså, det er jo utroligt, hvad man kan finde i, ikke? Ja, nu kan jeg se, kommer der lige en lille trold. Så, men det er det, jeg synes, der er lidt sjovt. Kan du finde trolden? Nej, det er eller er han smuttet? Også, så har vi noget, der kunne minde om det. Ja. Det har du også, det. Ja, det er det der med de der ansigter og sådan noget, der kan komme frem. Det er afstand, og så lige mange skyggevirkninger i billedet, og så ligger det der. Ja, morgendug. Ja. Af Frederikke Vinegård. Jeps. I nogle helt andre farver. Ja, der kommer vi over. Det er sommer. Der har jeg den der lyserøde der. Altså, jeg ved ikke, det der med sommer der, og alle de der dejlige blomster udenfor. Jeg elsker at gå rundt i min have, hvor der er blomster. Og det kommer sådan ind i billederne en gang imellem. Og så det der med morgendug, det minder mig sådan om morgenen, hvor der er sådan lidt, at den der morgendug på, sådan, altså der lyder sådan lidt her rundt omkring. Sådan med det hvide der ligger sådan ovenpå, sådan lidt ligesom dukken. Og så det der med dis om morgenen.
på grund af varme og kulde, der mødes. Ja, jamen, det kan vi se, specielt hvis du er meget tidligt op, så er der. Ja, så er der, hvis man kommer tidligt nok, det er rigtigt. Så, men det er meget, meget lyst billede. Og jeg har brugt rigtig meget hvid i det her. Jeg havde sådan lidt, at nu skulle jeg over til noget af det der var sådan lidt mere lyst, og ikke sådan så pangfarvet, som mange af mine malerier var. Det er jo sådan lidt lige, at jeg forsøgte at tvinge mig selv til at få det der lidt lyse der. Men jeg synes, det giver en meget sjov effekt, det der med, at det sådan er lyst, og så har du lige alle de der farver, der lige kommer frem om bagved. Nu synes jeg, at i det billede, vi så tidligere, der var jo mange personer, og jeg sagde, at der var nogle af himlen var befolket, ikke? Ja. Hvis du tager her, det er det er meget smukt. Hvis du tager her, så er det faktisk ikke mennesker længere, så er det en rev. Det er en rev. Ja, ser du en rev nu? Jeg ser en rev lige der. Ja, så går vi hen i dyreverdenen nu. Så det er en helt anden verden, vi lukker op for her. Ja, der kommer vi væk fra menneskerne. Men hvis man står sådan ude i haven, så er det jo heller ikke, man ser jo heller ikke alle de der mennesker der så tidligt om morgenen. Nej, så det kan måske godt være noget. Så det har du ramt meget godt. Ja. Men det er jo også meget mere enkelt, det her billede her, end de andre. Med farvespillet der. Altså det er jo sådan meget mere roligt i det. Det røde der, det blander sig op i det lyse. Ikke? Det, er det giver en god kontrastvirkning. Ja. Du har igen det blå, kan man sige. Ikke? Ja, den blå, der er det lige igen. Ja. Og så guld. Det er også vigtigt. Det er også guld, ja, men guld, det kommer næsten igen på alle sammen. Jeg har nogle jeg tror, jeg har lavet 2-3 billeder, hvor jeg har lavet kun med sort og hvidt. Ja. Og sølv. Og det giver jo sådan, at folk siger, hov, hvad sker der nu? Hvorfor går hun over i det? Men det synes jeg også er sjovt at arbejde med, fordi hvis man arbejder med sort og hvid og de ting, så er det jo sådan noget med, altså det her, der kan du kan få alle mulige former frem og sådan noget, men hvis du har sort og hvid, så kræver det meget mere at få former i, end det her, og så samtidig få dybde i, det kan være meget svært. Så, samtidig vil jeg sige, at alle dine billeder, de danner en fornemmelse, vil jeg også med at sige, af, at du har arbejdet med tekstildesign. Ja, det kan godt være, at der går noget igen. Men jeg har jo også arbejdet med det i rigtig mange år, så selvfølgelig. Altså jeg har sådan lidt af mine malerier, det er jo på en eller anden måde spejlet for det liv, jeg har levet, og de kreative ting, jeg har.